Kære delegerede, kære minister, kære venner og dear friends from Euromill. Velkommen til CS Kongres 2018. Hver eneste dag, 24 timer i døgnet, er danske soldater og ansatte i forsvaret parate til at løse opgaver for Danmark. Det gælder herhjemme, såvel som i internationale missioner, hvor Danmark løser opgaver. Til vands, til lands og i luften. Og det sker og er sket, at kollegaer må betale med den højeste pris for deres virke. Uanset om det skyldes angreb fra en væbnet fjende, en uforudsigelig ulykke, at helbredet svigtede, eller at de er gået bort efter en velfortjent pension, så skylder vi dem der vores største tak og respekt for indsatsen. Jeg vil derfor gerne bede forsamlingen om at indlede denne dag med, at vi sammen rejser os op, og med et minut stilhed mindes dem, vi har måttet tage afsked med inden for de sidste 4 år. Æret være deres minde. Kære delegerede, kære minister, kære gæster. Ja, så er der allerede gået 4 år. 4 år siden jeg sidst havde den fornøjelse at åbne en CS-kongres. Egentlig så startede vi kongressen i går, hvor vi havde den formelle del. Her besluttede kongressen sig for vores fremtidige arbejdsprogram, og vi fik valgt en hovedbestyrelse, som skal lede den politiske del af CS de næste 4 år. Valgene er derfor truffet, programmet er lagt, og vi er som organisation klar til de næste 4 år. Jeg benytter lejligheden til at ønske alle de nyvalgte bestyrelsesmedlemmer, revisorer, suppleanter og æresmedlemmer et stort tillykke med valgene. Og jeg glæder mig meget til at samarbejde med jer hen over de næste 4 år. Valgene har dog også betydet, at ikke alle fortsætter i hovedbestyrelsen for den næste periode. Og jeg vil gerne sige en stor tak til dem, der ikke opnåede valg, og ønske dem god vind fremover. Vi lægger 4 år bag os, 4 år på godt og ondt, men skuer også fremad. 4 år med store omvæltninger i dansk forsvar, 4 år med nye opgaver og et stadig stigende fokus på forsvaret som en del af den samlede danske sikkerhed, både i national og international ramme. Forsvaret er, så at sige, blevet en fast bestanddel, når det handler om at skabe sikkerhed og tryghed til danskerne. Men det har også været 4 år, der på ingen måde har været en dans på roser for de ansatte i forsvaret. Det har været 4 år, hvor forsvaret har kæmpet med efterdønningerne fra budgetanalysen i 2012, hvor udefra kommende smarte konsulenter markant ændrede det forsvar, vi kendte så godt. Voldsomme besparelser på forsvaret gjorde det svært at løse den vedvarende strøm af nye opgaver. Opgaver, der usammenhængende strømmede ind fra politikerne på Christiansborg i deres evige jagt på at udvise handlekraft og lederskab. Ved forsvarsforliget i 2013 skulle forsvaret bidrage med 2,7 milliarder kroner til statskassen. Og som det så smukt stod i faktaarket til forligsteksten, så Danmark kan komme på ret kurs. Eller for at citere den daværende statsminister, nu hæver vi fredsdividenden. Jeg skal ikke gøre mig til dommer for, om Danmark kom på ret kurs, eller om det var tiden til at hæve fredsdividenden, men på ret kurs kom forsvaret i hvert fald ikke. Og det kan vel næppe komme bag på nogen, at det har haft store konsekvenser for forsvaret, at så store besparelser skulle gennemføres. I foråret 2014 kom der så et lille nyt midtvejsforlig. Lille, måske lige en underdrivelse af dimensioner, men juniforliget 2014 var en realitet, og det ændrede yderligere på forsvaret. Hele forsvarschefens butik blev splittet op. Man ændrede hele den øverste ledelse og etablerede selvstændige styrelser,
der blev lagt ind under Forsvarsministeriets departement. Væk var kommandoerne, og ind kom Materiel- og Indkøbsstyrelsen, Personalestyrelsen, Regnskabsstyrelsen og stabene Hærstab, Flyvestab og Marinestab. Og vi fik også en koncernstyringsdirektør med tilhørende økonomi side om side med forsvaret. Forliget fra 2014 er på mange måder skelsættende, da det i virkeligheden betød, at forsvarschefen mistede sit helhedsansvar. Forsvarschefen stod alene med det operative ansvar. Nu råder han ikke længere over sin økonomi, han råder ikke over sit personale, han råder ikke over sine materielinvesteringer, og han råder ikke over sin bygningsmasse. Og det har gjort noget ved forsvaret, at man har lagt råderetten ud til styrelserne langt væk fra forsvarschefen. Og man kan vel rette sige, at forsvarschefen er blevet kunde i sin egen butik. Vi har fået en række styrelser, der kigger opad og koncentrerer deres virke om ministerbetjening, og en forsvarschef, der kigger nedad med fokus på kerneopgaven. De enkelte styrelser kommer længere og længere væk fra kerneopgaven, længere væk fra den hverdag, som mine medlemmer oplever derude. Der bliver færre og færre medarbejdere i styrelserne, der har indgående kendskab til hverdagen ude i enhederne. Vores bekymring var dengang, og er det sådan set stadig, at styrelserne naturligt ville komme til at fokusere på det politiske niveau og mindre på den operative opgaveløsning. CS må temmelig ofte forklare dem, hvad det er for en hverdag, vores medlemmer i virkeligheden agerer i. Det er CS' helt klare opfattelse, at forvaltningen og administrationen af de ansatte i forsvaret ikke bliver gjort til gavn for forsvaret, men til gavn for systemet. Og det passer jo fint ind i politikernes ønske om en stram og benhård styring, vel at mærke på økonomi. Det passer bare ikke så godt ind i en virksomhed, hvor den fornemmeste opgave handler om at levere militære kapaciteter, hvor de ansatte skal sætte deres liv på spil i opgaveløsningen, samt en virksomhed, hvor korpsånd betyder alt for succesraten. Hvor cheferne førhen rådede over deres egne ressourcer, og derved kunne agere ret hurtigt ved ændringer i forhold til personale, lokaliteter eller øvelsesterrænger, og frem til nu, hvor en utrolig langsommelig og håbløs sagsbehandling blokerer for al sund fornuft. Der genereres en masse unødig skrivebordsarbejde, der førhen med lethed kunne udføres med et enkelt eller 2 telefonopkald. Jeg siger bare, bureaukratiet længe leve. Vores helt klare opfattelse er, at forsvarschefen skal have sit helhedsansvar tilbage. Sit personale, sit materiel og selvfølgelig sin samlede økonomi. Det er ufatteligt, at en topchef i Danmark ikke har råderet over så vigtig en del af sit virke. Jeg vil derfor opfordre politikerne på Christiansborg til at give den del af forsvarsforliget et servicetjek. Sidste år fik vi så endnu en budgetanalyse, nu på hele det operative område. Nyordningen den er en realitet per 1. januar 2019. Men for mig at se, så kommer hele denne nyordning igen til at handle om at spare penge, og ikke om reelt indhold med fokus på kerneopgaven. Så simpelt er det bare. Skoler bliver rykket rundt, uddannelser bliver nedlagt, funktionsniveauer bliver trykket, og aftaler forsøgt genforhandlet. Eller sagt med andre ord, så bliver det forsvarets ansatte, mine medlemmer, der kommer til at betale en stor del af regningen med deres løn, deres ansættelsesvilkår, samt ændrede karriere- og uddannelsesmuligheder. Næsten 1 milliard kroner bliver sparet væk i budgetanalysen på det operative område. Samlet set vil det sige, at over den seneste årrække er sparet næsten 4 milliarder kroner på forsvaret, fredsdividenden. Og så et substantielt løft af forsvarsbudgettet. Det nye forsvarsforlig lover flere penge til forsvaret i 2023. Vel at mærke med det samme antal opgaver og mange flere til. Belastningen af de ansatte i forsvaret bliver ikke bedre i fremtiden.
Og vi skal lade være med at gå rundt i eufori med armen over hovedet og juble, fordi der kommer flere penge til forsvaret. Jeres hverdag, kære delegerede, den bliver ikke anderledes, end den er i dag. I kommer stadig til at mangle kollegaer, og der vil til stadighed komme flere og flere opgaver. Der vil til stadighed være pres på jeres løn og jeres arbejdsvilkår. Politikerne vil, at I skal løbe længere på literen. Og så kommer I til at betale for besparelserne og de nye opgaver, som fremadrettet lægges ned over forsvaret. Så kære delegerede, de mange nye opgaver, der med usvigelig sikkerhed også fremadrettet vil blive givet til forsvaret, vil med lige så stor sikkerhed blive betalt med jeres arbejdstid, jeres lønninger og jeres ansættelsesforhold. Og det vil ske på bekostning af arbejdsmiljøet, trivselen og jeres familieliv. Og hvorfor nu den dystre tilgang til det? Tja, for det første, så kommer pengene først i 2023. Og for det andet, så er alle pengene øremærket til nye kapaciteter. Politikerne har godt nok afsat flere penge til forsvaret. Det er substantielle løft. Nu gik den altså ikke længere. Situationen i verden, den øgede terrortrussel, samt presset udefra blev for stort. Og det har gjort det nødvendigt, at Danmark også bidrager med et øget budget. Men politikerne har også selv dikteret, hvor pengene skal anvendes hen over de kommende år. Og det går ikke i retning af at dække de underskud, tidligere forlig har forårsaget. Og der er ikke planer om at koordinere i de nuværende eller fremtidige opgaver. Der kommer nemlig ikke en eneste ny krone til de opgaver, som vi allerede løser, og som vi har løst igennem en årrække, underbemandet, og hvor mål og midler ikke har været i balance. Ja, vi er faktisk i en situation, hvor hunden igen igennem meget lang tid har ædt sin egen hale, rundt regnet 4 milliarder, og så påklister vi en ny hale, cirka 4 milliarder, men bare til nye kapaciteter og til nye opgaver. Forsvarets ansatte leverer hver evig eneste dag, og der er ingen mig bekendt, der siger, at vi ikke gør det godt, at vi ikke er professionelle, at vi ikke løser opgaven med entusiasme, at vi ikke er dedikeret til vores opgaver. Men ingen siger, stop, vent lige lidt, hvad er det, der er ved at ske? Hvorfor mangler der folk i forsvaret, og hvorfor er der så stor utilfredshed, når det nu går så godt? Helt tilbage i 2004, hvor barmarkprincippet blev født, og indtil i dag, hvor vi nu har nyordningen, har forsvarets ansatte måtte lægge ryg til en hel del. Forsvaret er i en forholdsmæssig kort periode gået fra at skulle starte helt forfra, blandt andet på grund af den kolde krigs ophør, til at forsvaret skulle sende soldater i alle retninger i internationale missioner. Og det var fordi territorialforsvaret nu lige pludselig var nytteløst, suverænitetshåndhævelsen mindre vigtig, og sikkerheden langt fra Danmark prioriteret helt i top. Man har altså over en meget kort årrække formået at lave 2-3 forsvarsforlig, der stikker ud i alle mulige retninger. Skaber det forvirring? Og i dag er hele paletten fuld. Vi har samtlige opgaver højt prioriteret, internationale missioner, stabiliserende, vedligeholdende, fredsbevarende, massivt territorialforsvar og igen i de nære danske farvande, øget suverænitetshåndhævelse, også højt til nord i rigsfællesskabet, samt i lande, der grænser op til Rusland. Øvelsesaktiviteterne er også øget væsentligt i rammen af NATO, blandt andet på grund af den øgede trussel udefra. Og derudover kommer hele cybertruslen. Den fylder mere og mere, og det går kun én vej, og det er ikke til det bedre. Truslen er markant stigende, og det vil kræve mega mange ressourcer i fremtiden bare at løse denne ene opgave. Og ikke nok med det, så er vi fuldt og helt med i hjemlige sikkerhedsopgaver, hvor vi hjælper politiet, når de
med heller ikke tilstrækkelige ressourcer løser deres opgaver. Vi står døgnet rundt ved prioriterede objekter i København. Vi er ved grænsen, og nu ikke kun ved vores egen grænse, vi er også ved den europæiske grænse i forhold til Frontex. Til lands, til vands og i luften. Sidst, da politiet lukkede Danmark ned den 28. september i år. Og ikke at forglemme, at forsvaret også var til stede i forbindelse med slukning af brande i Sverige. Opgaverne i København og ved grænsen er ikke opgaver, forsvaret kommer ud af igen. Der er ikke en eneste politiker på Christiansborg, der tør stoppe dem igen. Hvis nu, Gud forbyde det, at der efterfølgende skulle ske noget ved disse objekter. Så danskerne kan lige så godt vende sig til at se bevæbnede soldater i gaderne. Så det er nu en ongoing operation, der vil dræne forsvaret fremadrettet. Og det ender ikke her, for nu er loven blevet ændret, så forsvaret kan udøve politimyndighed og derved løse endnu flere opgaver for forsvaret, eller for samfundet. Altså en form for blankocheck, hvor politikerne til enhver tid efter forgodtbefindende kan udnytte begge parter, både politiet og forsvaret. Og jeg vil sige, at alle opgaver er relevante og nødvendige, men de skal ikke løses på bekostning af os soldater, på bekostning af vores arbejdstid, på bekostning af vores lønninger, på bekostning af vores arbejdsmiljø eller på bekostning af vores familieliv. Rent faktisk har vi lige så mange udsendte soldater i international tjeneste i dag, som dengang i de store missioner i Afghanistan og Irak. Men der er bare den forskel fra dengang, at vi er indsat i små eller mellemstore missioner. Det stiller større krav til støttestrukturen, der skal drifte de mange hver især. En stærkt presset støttestruktur, der hen over årene er blevet beskåret til næsten ingenting. Igen, alle opgaver er relevante, og lad der ikke herske tvivl om, at danskerne skal føle sig trygge i Danmark. Det er lige så vigtigt for os som soldater, som det er for politikerne på Christiansborg. Vi elsker rent faktisk vores job, fordi vi tror, at vi gør en helt afgørende indsats for sikkerhed og tryghed til danskerne. Det er derfor, at vi gider stå op hver morgen og gå på arbejde, velvidende om, at det i dag er en dag igen, hvor opgaverne langt overstiger antallet af de kollegaer, der er til stede. Velvidende om, at vi har en arbejdsgiver, der til stadighed presser vores løn- og ansættelsesvilkår, sænker vores funktionsniveauer og udvander vores uddannelsesmuligheder. Velvidende om, at vi også i dag må skuffe vores familier derhjemme, fordi forsvaret igen, uden planlægning og med kort varsel, tager lidt mere af vores dyrebare tid sammen med dem. Og lad mig minde om, at det sker i en offentlig virksomhed, der i forvejen har nogle af de laveste lønninger i hele landet, nogle af de mest risikofyldte opgaver, og mange er på vagt 24 timer i døgnet. Det kan godt være lidt større det glas her. Nå. Belastningen er enorm, og vi kan se, at forsvarsforliget ikke dækker det reelle antal kollegaer i forhold til antallet af opgaver, nye som gamle. CS har lavet nogle beregninger ud fra forsvarets egne tal, der viser sort på hvidt, at forsvaret bruger godt og vel 500 millioner kroner hvert eneste år på udbetaling af merarbejde, overarbejde, sødage, vagtdage og øvelsesdage. Arbejdstidsbestemte ydelser, her er altså tale om betaling for præsteret arbejdstid, der ligger uden for normal daglig tjeneste. 500 millioner kroner årligt svarer godt og vel til 1200 faste stillinger. Forsvaret som arbejdsgiver har altså opgaver årligt, der svarer til, at der kan ansættes næsten 1200 ekstra kollegaer. Ikke sagt dermed, at forsvaret skal ansætte 1200 nye kollegaer, det vil jo være rart nok, eller at de ikke kan udbetale arbejdstidsbestemte ydelser, for det kan arbejdsgiveren naturligvis. Men det er et godt billede på og et udtryk for, at forsvaret leverer langt mere, end der er ansatte til. Det presser en struktur, der i forvejen er skrøbelig og vaklende, og så virker det højst mærkværdigt,
at forsvaret år efter år har samme høje belastning uden at reagere. Vi har ikke et robust forsvar, da tyngde og dybde simpelthen ikke er til stede, når det gælder personel. Om det kommer tilbage i 2023, vil være det rene gætteri eller en påstand, hvor min påstand kan være lige så rigtig som konsulenterne. Men jeg tvivler. Min bekymring er, at politikerne bliver ved med at kaste nye opgaver ned over forsvaret, uagtet at der ikke er folk nok til at løse dem alle. En tendens, vi også ser i andre lande i Europa. For eksempel er der en artikel i det nylig udsendte CS-blad, der handler om det irske forsvar, og de er i præcis samme situation. Og vidne om, at der også er andre europæiske lande, der har den samme udvikling. Så kære politikere, det er nemt at tone frem i alverdens medier og trykke hånd, fordi man har lavet nye aftaler. Den seneste med Frankrig. Bogstaver er taknemmelige, men aftaler skal jo indeholde noget reelt handling. Og denne gang blev det så en fregat. I øvrigt på et tidspunkt, hvor søværnet i forvejen har svært ved at sejle, fordi der mangler besætninger. Hemmeligheden er så, ja, hvis det nu er en hemmelighed, at situationen ikke bliver meget bedre, når vi kigger os rundt i Europa eller i verden for den sags skyld. Hele tiden nye opgaver, og tro mig, det høje trusselsniveau, det forsvinder ikke, bare fordi vi lukker øjnene. Udfordringerne er der stadig, og der kommer flere til. Der vil fortsat være et stigende belastning på de ansatte i forsvaret. Helt konkret betyder belastningen nu, at forsvaret har svært ved at fastholde erfarne folk. Rekrutteringen er såmænd ikke det store problem for tiden. Men der er kæmpe problemer med at fastholde erfaring. Og det bliver langt hen ad vejen den gamle garde, som skal holde for. De unge, der kommer ind i dag, de vil ofte bare ind og have en god oplevelse i forsvaret, men de bliver ikke hængende. Det kan jo skyldes mange ting, men belastningen er en medvirkende faktor, som vi ikke kan se bort fra. En god ven sagde en gang til mig, at man kan sammenligne forsvarets tjenestemænd med orkestret ombord på Titanic, som fortsatte med at spille, mens skibet gik ned. Havde forsvaret ikke stadig en del tjenestemænd tilbage, som loyalt spiller videre, selvom forsvaret langsomt synker, så havde situationen været en helt anden, end den er. Jeg hører ofte, at der bliver længere og længere imellem de erfarne og de uerfarne kollegaer. Hullet er simpelthen blevet for stort, og nu går det ud over opgaveløsningen, og nu går det ud over sikkerheden. Først var det på skibene i søværnet, og her er man meget utrygge ved situationen. Senere nåede det enheder i hæren, og nu er hele forsvaret ramt. Medlemmer fra søværnet fortæller mig, at skibene ofte sejler for kort, og det vil sige, at der er for få besætningsmedlemmer ombord til at løse de enkelte funktioner ombord. De fortæller, at det var helt tydeligt, da Grønland sidste år blev ramt af en tsunami, og skibet Vædderen blev indsat. Her blev skibets værnepligtige, der kun havde været ombord i 4 dage, inddraget som en særdeles aktiv del af redningsarbejdet. Simpelthen fordi man ikke kunne løse opgaven uden dem. Der var ikke nok erfarne søfolk til at løse opgaven i disse hektiske dage, og heldigvis gik det ikke grueligt galt. Men det er bare ikke i orden, at helt unge og uerfarne mennesker kastes ud i den slags opgaver, fordi der ikke er erfarne besætningsmedlemmer ombord. Samtidig står vi nu i en nedbygningsfase, hvor forsvaret skal nedbygge det gamle forsvar, for i 2019 at begynde opbygningen af et nyt forsvar. Det er en skrøbelig fase, hvor der rykkes rundt på dele af forsvaret, der tilpasses de nye kapaciteter og opgaver. Forsvaret kan så stort set bruges til alle tænkelige opgaver, både indlands og udenlands. En fase, hvor politikerne på Christiansborg skal være ekstra opmærksomme på belastningen af de ansatte i forsvaret. Det er en opbygningsfase, og ingen kan forvente, at forsvaret er oppe på fuld styrke før i slutningen af 2023. Forhåbentlig. Jeg forstår godt, at vores politikere har behov for at signalere både lederskab og handlekraft.
men det skal ikke være på bekostning af de ansatte, og sådan er det desværre blevet i dag. Og i virkeligheden så tror jeg godt, at politikerne er klar over den uholdbare situation i forsvaret, men når der ikke er nogen, der siger fra, ja, så er det jo helt gratis at blive ved med at øge belastningen. Men i CS siger vi helt klart fra over for den stigende belastning. Vi kræver, at politikerne foretager en benhård prioritering og lader økonomi og opgaver følges ad. Regering og Folketing må lære, at de kan ikke det hele for det halve. Og det er helt i orden at være helt ærlig omkring det. Det er i orden at sætte grænser, det er i orden at prioritere, og det er i orden at sige fra. Samt meget vigtigt at melde helt klart ud til befolkningen, hvad forsvaret kan, og ikke mindst, hvad forsvaret ikke kan. Samt i større udstrækning at prioritere de opgaver, der tilflyder forsvaret. Det stiller også store krav til forsvarets ledelse, men vi forventer som ansatte, at de lever op til deres ansvar og påtager sig den opgave, det er at rådgive politikerne loyalt i forhold til de begrænsede ressourcer og det stigende antal opgaver, der lægges ned over forsvaret. For den stigende belastning skaber stor utilfredshed blandt mine medlemmer, samt en frustration over, at de ikke kan få hverdagen til at hænge sammen. Utilfredsheden bliver ikke mindre af, at ledelsen ikke kan svare på, hvornår en kapacitet er indsat i indjobs, eller hvilke ydelser diverse aktiviteter afvikles under. Frustrationen bliver ikke mindre af, at deltagerne efter en endt aktivitet stadig ikke ved, hvilke ydelser der skal gives. Og meget ofte bliver det mine medarbejdere i CS sammen med FPS, der efterfølgende må udrede, hvad medlemmerne skal udbetale eller afspaceret. Eller når soldater tager på øvelse i Tyskland og bliver indkvarteret, som var det i 1864, under uhumske forhold med belægningsstuer uden rengøring, samt med dårlig og til tider uspiselig mad. Efterfølgende bliver de så spist af med, at indkvarteringen foregår på en amerikansk base, og derfor efter amerikanske regler. I stedet for at ændre tingenes tilstand meget hurtigt, så får amerikanerne hele skylden for, at forsvaret ikke kan levere ordnede forhold til sine ansatte. Eller når der presses alt for mange sejldage ind i programmet, i øvrigt et sted, hvor citronen allerede er presset til det yderste, og hvor der er mangel på folk, og det er dagligdagen. Jeg vil sige, havde det været en civil virksomhed, så havde den været lukket, eller den lokale ledelse havde været fyret. Men hver eneste gang, vi sætter os ned sammen med arbejdsgiver og skal aftale noget nyt i relation til de ændrede aktiviteter, noget bedre, mere tidsvarende og mere ensrettet, ja, så mødes vi altid med deres dagsorden om, at der skal spares penge. Spares penge på de ansattes løn, deres tillæg og deres arbejdstid. Arbejdsgivers motivation er altid båret af økonomi og aldrig af indhold og forbedrede muligheder og forhold til de ansatte. Jeg tror, at bæret er ved at løbe over. Senere sætter vi os ned til bordet og skal tale fastholdelse. I øvrigt en udfordring, begge parter mener er meget vigtigt at få løst. Ja, fastholdelse af erfarne kollegaer efter CS' opfattelse faktisk helt afgørende for succes i opgaveløsningen. Jeg spørger bare i al stilfærdighed, hvordan pokker skal vi kunne tale fastholdelse? Der er en stigende belastning af medarbejderne, en større usikkerhed i ansættelsen, nogle af de laveste lønninger i Danmark, et større og større pres på vores arbejdstidsaftaler og tillægsaftaler, mindre tid til uddannelse eller slet ingen, og udnævnelser, hvor der ikke kræves uddannelse. I øvrigt stik imod alt sund fornuft, når man tænker på den opmærksomhed, der er omkring uddannelse på det øvrige arbejdsmarked. Vores vilkår, når vi er ude på øvelse, bliver stadig ringere og ringere, og til lige aftaler, der ikke forvaltes i den ånd, de er aftalt i. Samt min påstand om, at der bruges mange flere penge af nylønsrammen til rekruttering af nye medarbejdere, og langt mindre på at fastholde erfarne kollegaer. Og det duer bare ikke, når fastholdelse er den største udfordring. Men som vores politikere udtrykker det, kære ansatte i forsvaret, I gør det godt, I gør det professionelt og med stor entusiasme og passion. Men kære politikere, er det bare ord, som I skal sige, ord som lyder flot, men som vi opfatter som tomme og uden indhold. Der mangler nemlig lige i den grad handling fra jeres side.
Det kræver handling fra jer. Og kast nu ikke bolden tilbage med beskeden om, at CS står bare med korslagte arme og vil ingenting. CS vil gerne finde løsninger sammen med arbejdsgiver, fordi den stigende belastning, den er konstant, og det er en kæmpe udfordring med fastholdelse af kollegaer. Men det bliver sgu en svær dialog. En dialog, det CS dybest set burde melde fra overfor og lade arbejdsgiver stege i eget fedt. Da deres medicin på fastholdelse næsten altid handler om yderligere forringelser af vores medlemmers vilkår. Men det gør vi ikke, for i CS vil vi gerne tage ansvar. Vi vil gerne være med til at skabe nogle rammer, som kan gøre, at forsvaret kan fastholde gode kollegaer og fortsat levere en høj kvalitet i opgaveløsningen. CS vil gerne være med til at udvikle vores aftaler, så de bliver mere tidsvarende og passer bedre til nutidens aktiviteter, der for nogens vedkommende har ændret karakter over tid. Og CS vil gerne være med til at gøre aftaler mere enkle og lettere at forstå. Succesraten kunne jo være, at de ansatte i fremtiden bedre kunne tyde deres egne lønsedler, eller at den lokale arbejdsgiver ville få lettere ved at planlægge aktiviteter og hurtigere ved at afregne dem efterfølgende. CS vil gerne være med til at give vores løn- og tillægsstruktur et servicetjek, så det bliver mere gennemskueligt, og det er lettere at forstå og mere retfærdigt og tidsvarende. Men lad mig sige det helt klart. Skal CS bidrage, bliver det ikke på bekostning af vores medlemmers vilkår. CS vil ikke presse vores medlemmers løn- og arbejdsvilkår. Vores medlemmer er i forvejen blandt de lavest lønnede i Danmark, samt oven i købet nogle af dem med de mest risikofyldte opgaver. CS vil gerne, at forsvaret kommer tilbage på sporet igen. Derfor er det vores helt klare opfattelse, at forsvarschefen skal have sit helhedsansvar tilbage, at cheferne i forsvaret skal tage ansvar og kunne sige fra, og senere stå ved deres beslutninger. Og så er det uhyre vigtigt, at politikerne tager forsvarets belastning af de ansatte alvorligt. Der skal prioriteres benhårdt i forsvarets opgaver, så det passer til antallet af ansatte, samt til den økonomi og det materiel, der er til rådighed. Forsvarets ledelse skal være ærlig i forhold til den stigende belastning af de ansatte, samt turde sige fra over for et større og større politisk pres. Og så skal ændringer af aftaler ikke altid tage udgangspunkt i et økonomisk tyranni. Lad udgangspunktet i stedet for være at skabe nogle bedre vilkår og mere gennemskuelige rammer for de ansatte. Og CS vil gerne tage ansvar, men det bliver aldrig på bekostning af vores medlemmers vilkår. Tak for ordet.